Hej, jeg hedder Jerry Fogh, og jeg ejer virksomheden High Performance HR. Medarbejderudvikling, lederudvikling, kurser, efteruddannelse, medarbejderudviklingssamtaler. Jamen, vi får ørerne tudet fulde af de her begreber, og vi snakker rigtig meget om dem og bruger dem i hverdagen. Men hvor meget reel værdi skaber det egentlig for din virksomhed? Hvor meget vækst og hvor meget giver det egentlig på bundlinjen? Det er det store spørgsmål. Hos High Performance HR, der ved vi, at hvis man gør det på den rigtige måde, så kan det faktisk skabe en reel værdi og en vækst i virksomheden. Både for medarbejderen, men også for din bundlinje. Og det er, hvis man bruger en forholdsvis simpel formel, når man kigger på udvikling. 70% af den udvikling, der skal ske, den skal ske igennem de daglige opgaver, som medarbejderen sidder og løser. De 20%, det skal komme igennem projektledelse eller ansvar for nogle afgrænsede områder. Og de sidste 10%, jamen det er der, hvor man skal gå ind og kigge på målrettet uddannelse og udvikling. Jeg har mødt mange virksomhedsejere og ledere, der gennem tiden har sendt medarbejdere afsted på kurser og efteruddannelse med tanken om, at så nu er den hjemme, nu kommer det til at ske revolutioner, og virksomheden kommer til at virkelig vokse. Og hvad er der så sket? Ja, i heldigste tilfælde er medarbejderne blevet lidt klogere, men reelt har det ikke flyttet virksomheden. Og pengene på kurset har været spildt. Det som så gør, at vi alligevel skal snakke medarbejderudvikling og kurser, men hvad er det så? Jamen det er jo det faktum, at når vi kigger på vores virksomhed, så er medarbejderen jo en af de største ressourcer. Og det er jo her, hvor det gælder om at få mest muligt ud af dem. Eller, man kan også vende om at sige, tabe mindst muligt. Men ved du egentlig, hvor meget du tjener per lønkrone, du investerer? Det er måske et spørgsmål, du burde tage at stille dig selv. Og det er jo sådan, at personalomkostningerne tit og ofte er en af de største udgiftsposter på et budget i din virksomhed. Og så er det jo meget, meget vigtigt, at medarbejderne udfylder den rolle, de er sat i maksimalt. Og jeg ved, at jeg kan skabe vækst for dig og din virksomhed og jeres bundlinje. Og det bygger jeg på flere års erfaring med udvikling, implementering og opfølgning på kurser og efteruddannelse hos virksomheder som blandt andet Dansk Supermarked, Nordisk Stek Import og Carlsberg. Så tag dit ansvar som leder eller virksomhedsejer alvorligt. Og gå sammen med os omkring en professionel løsning, der skaber værdi for dig og hæver din indtjening på lønkrone, samtidig med, at dine medarbejdere faktisk også bliver gladere og mere produktive.